Jeg hedder Lotte Heise, og jeg er entertainer, og jeg holder rigtig meget af musik, men jeg er også meget glad for billeder. Og jeg har valgt det her billede af L.A. Skov, fordi jeg synes, det er en hel historie. Men jeg synes også næsten, jeg kan høre musikken spille bagved det. Jeg har valgt det, fordi at jeg for det første interesserer mig meget for jødedommen. Der er også noget jødisk i min familie, ikke så meget, men noget. Og min mormor gemte jøder i kælderen under 2. verdenskrig. Og så også fordi, at når jeg ser det billede, så får jeg en film ind i hovedet. Jøderne har jo en lang og en voldsom historie. Og jeg synes, i det her ansigt, som L.A. Skov har malet, der kan man se næsten hele jødedommens tragiske, ikke altid tragiske, men meget ofte meget tragiske historie. Og så synes jeg, der er noget styrke i hans ansigt, samtidig med at vi jo ved, at han må være fattig, fordi han er klodesamler. Og det er jo også interessant. Det er ofte, at hvis man skal portrættere fattige mennesker, så er de ofre, og der er ikke noget offer over ham. Og det er også en af grundene til, at jeg holder rigtig meget af det billede, og synes, det er så enormt flot, som det er. Når man tænker på, at L.A. Skov kun blev 29 år gammel, så vil jeg sige, at han har godt nok været tidligt ude med at øve sig i at male perfekt. Det er meget, meget god teknik, der er i det her billede. Der er ikke noget, der er overladt til tilfældighederne. Det synes jeg også er ret genialt. Og så synes jeg, at farverne er enormt interessante, fordi de understreger jo stemningen. Fordi det er sådan noget lidt efterårsagtigt dus noget. Og det er klart, at uanset om han har styrke i sit eget ansigt, så har han jo ikke ligefrem været en velhavende eller en super lykkelig mand, må man formode. Billedet får mig til at føle, at jeg kigger ind i noget. Ligesom hvis man hører musik, så kommer man til at være en del af noget. Og man oplever, når man ser det her billede, at man gerne vil have, det var en film. Bare en lille en. Altså, en lille historie. Har han børn? Er han gift? Er han nok en, der er et værv? Det kunne jo være. Har han elskerinde? Har han nogle gode venner? Spiller han kort? Altså, der er rigtig meget, man gerne vil vide om ham. Og det er fordi billedet er lavet så stofligt, så man får en fornemmelse af, når man har kigget på det en del gange, at man faktisk kender ham. Og det synes jeg gør det meget spændende, og derfor får det en til at føle noget. Det er jo ikke alle billeder, der får en til at føle noget. Der er nogle billeder, hvor man bare tænker, ej, hvor er det pænt, eller godt malet, eller smukt, eller sådan noget. Men det her, det får en til at føle en hel masse ting meget, meget hurtigt. Og de fleste billeder er jo i stand til at få en til at føle et eller andet. Men når man ser det her billede, så føler man rigtig meget, meget hurtigt. Og det synes jeg er en kvalitet i sig selv. Hvis jeg skal sige sådan en eller anden konklusion om det her billede, så vil jeg sige, hvor ville jeg gerne have drukket et glas rødvin med ham og hørt, hvad han havde at fortælle.